Hej. Søren Reifer. Jeg vil starte med at sige tusind tak for al den respons, jeg får på den her kanal. Det er helt vildt dejligt og helt vildt fantastisk. Og jeg er meget, meget glad for det, ligesom jeg er glad for alle de kommentarer, I skriver. Det er super fedt. Og hvis der er nogle ting, I synes, det kunne være spændende, jeg snakkede om, så skriv det inde i kommentarfeltet. Jeg læser det og vil tage det til mig. I dag kunne jeg godt tænke mig at snakke om frisering. Jeg synes, frisering er super, super vigtigt, og at der desværre er rigtig mange, der glemmer det, fordi der oftest kommer fokus på, hvilke toner spiller man, og hvordan kan man spille dem hurtigst muligt. Men det er jo sådan, at altså, vi har 12 toner på gitaren, de ligger i lidt forskellige oktaver, men der er 12 toner, og det er de samme 12 toner, alle gitarrister bruger. Så det er jo mere spændende at finde ud af, hvorfor lyder lige præcis den guitarist, som han gør, eller hun gør, og hvad er det, der gør, at det er fascinerende, den måde, de spiller det på. Da jeg var ung barn og begyndte at spille, så var det rigtig tit, at jeg spurgte, hey, hvad var det, du spillede, forstående på den måde, at hvad var det for nogle toner, du spillede, fordi det vil jeg gerne lære. I princippet burde jeg jo have kunnet høre det, og det i princippet havde det været mere interessant at høre, hvordan spillede du de toner, siden at jeg lagde mærke til det, og det var fængslende på en eller anden måde. Et eksempel. Sådan kunne jeg spille nogle toner. Jeg kunne også vælge en mere blueselyd måske, og så spille. Eller jeg kunne ryge over et helt andet univers, og så spille. Det er de samme tre toner. Men spillet på vidt forskellige måder, og det gør jo rigtig, rigtig meget for at udtrykke stilarten, alting. Og derfor synes jeg, det er 1000 gange vigtigere, at man lærer en bestemt skala i en omlægning, eller med tiden i flere omlægninger, før man fokuserer på at lære alle tænkelige skalaer. Fordi det er bedre at kunne nogle omlægninger eller nogle skalaer rigtig godt, og så til gengæld have overskud til at frasere, have overskud til at tænke over, hvordan spiller jeg, hvordan kan jeg gøre det her interessant, hvordan kan jeg lave musik ud af det, hvordan kender jeg den her skala eller omlægning så godt, at jeg kan spille det, jeg egentlig hører inde i mit hoved, og så med tiden, så finder man ud af, jeg hører nogle ting, som måske ikke ligger inden for den her position, så er jeg nødt til at lære det andre steder på gribbrættet, eller jeg er nødt til at lære nye skalaer, fordi jeg begynder at høre nye farver, hvis man skal drage et billede der. Men igen, så er der også motivationen for det. Men det er 1000 gange federe at høre en musiker frasere rigtig, rigtig godt med nogle enkle ting, end det er at høre en spille helt vildt mange toner, men der er ikke rigtig noget af det, der måske hverken er super tight rytmisk, og som er super godt fraseret, og så begynder det altså lynhurtigt at blive kedeligt. Så hellere en enkel melodi, nogle få toner, som er, jeg griner lidt, fordi jeg kom til at spille noget, som jeg spiller i en af mine bøger, undskyld. Men hellere spille en enkelt frase og fokusere på, hvordan man spiller den, hvad er det for nogle virkemidler, der gør, at det kommer til at lyde godt, end at spille alt muligt flashy, som ikke måske er helt lige i skabet eller noget. Så min opfordring til dig er, fokusere på frasering, overskud, frem for at fokusere på et eller andet smart flashy, som nok skal komme med tiden, når det andet er på plads. Alt for nu. Håber du har det godt. Håber du får en fantastisk dag. Hej så længe.